come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen og Welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en sangerinde og en guitarist. Måske mest og først og fremmest guitarist. Hendes navn det er Lucy Ulriksen. Velkommen til, Lucy. Tak, Stig. Og når jeg siger, at du er sangerinde og guitarist, så er det måske mest som guitarist, man kender dig. For du har spillet i årevis i det band, der hedder Country Sisters, og du har spillet i duen Alena og Lucy. Og nu spiller du i det band, der hedder Western Girls. Kan du fortælle mig, hvordan du kom i gang med at spille musik? Mange år siden, da jeg var en lille pige, da min far han, spillede på guitar. Og dengang blev jeg meget forelsket i musik allerede. Så jeg faktisk begyndte at lære selv at spille guitar. Jeg husker, jeg var omkring 3-4 år. Jeg kan huske, men som jeg kunne sige fra gamle billeder, dengang jeg var lille pige og guitar, den var meget mere stor end mig. Og dengang jeg prøvede at finde melodi og finde at spille noget. Og det var sådan, det startede, at jeg prøvede mere og mere, og da jeg var cirka 9 år, så kunne min mor og far sige, at jeg mener det. Så jeg fik lov til at gå her i musikskolen. Og det er noget specielt, man har jeg tjekket i forbindelse med skolen, eller noget, man går til efter skoletid? Ja, det var efter skoletid, og det er noget, som man skulle betale. Men faktisk, mit drøm var at spille piano. Det ønskede jeg mig helt vildt, fordi at Doris nabo, hun havde en klavier hjemme. Og jeg kunne huske hver gang, hun spillede sin klavier, så kom jeg ned. Under vinduet her lidt, at jeg har ønsket virkelig meget at få klavier. Og så siger min morfar, ja, det må du gerne. Når kommer jul, så skal du se. Så jeg har forventet den her store klavier, som jeg har drømmet om. Men jeg fik sådan en lille bit af en børnepiano. Jeg kan huske, at jeg var rigtig meget skuffet. Det husker jeg stadig. Man skal jo starte et sted. Ja, men... Man kunne ikke spille noget rigtigt på det, så ja. Jamen, det er jo godt at have store ambitioner allerede for barnsben af. Men det her lille piano, spiller du så på det? Nej, ikke rigtigt, fordi at dengang jeg havde det allerede i det, hvordan skulle det lille. Og det var ikke muligt med sådan en legetøj, vil jeg sige. Men da jeg var cirka 9 år, så fik jeg lov til at gå i musikskole, som jeg har sagt. Og så gik det stærkt. Og jeg synes, meget hurtigt kunne jeg spille næsten alle sange og melodi, som jeg ville gerne. Og hvad spillede du på her i musikskolen? Var det klavier? Nej, desværre. Den fik jeg aldrig. Jeg spillede det på guitar, det er som min far. Akustisk guitar. Ja. Så din far, han er også musiker? Jeg vil ikke sige, at han er musiker. Han elsker at spille. Og det går også han i dag. Men det var min onkel. Han spillede faktisk i musikband i mange, mange år. Det var faktisk ret en godkendt band i vores område. Ja, og han var bassist? Jo, bassist. Han var bassist, og han havde en ret dejlig stemme, ja. Må man sige. Men musikken har du ligesom vokset op med, kvæg din far, han spillede guitar. Ja. Hvornår fik du din første guitar så? Hvor gammel var du da? Ja, jeg tror, det var, jeg var måske cirka 11 år, fordi det var, at jeg begyndte at skrive sange, og dengang var det muligt at rejse rundt i vores i Czech Hill og spille mange forskellige steder og kulturhuse, fordi det var rigtig mange shows for børn under 18 år, så vi fik lov at rejse forskellige steder og deltage i konkurrencen. Og dengang efter 3-4 år, ja, måske 14-15 år, det fik jeg endnu en anden guitar. Så det var meget normalt at rejse rundt til kulturhuse som barn og optrådte for andre. Du deltog jo også i nogle talentshows. Jo, det har jeg. Og jeg har vundet 3 gange
konkurrence for vores region. Så der fik jeg lov til at spille på en rigtig stor koncert for mange, mange mennesker. Faktisk 3 gange. Og det var, den kom cirka 7 fra Hirtshals. Hvor mange? 7. 7 personer? 7 personer, så det var stor succes for mig. Altså det var en stor konkurrence, hvor 7 personer deltog i? Jeg mener, det var 7 personer fra det her unge 18 år, det mener jeg. Ellers var det en stor koncert, hvor kom alle de her kendte musikband fra Tjekkiet, og det spillede det. Det var en stor koncert, men det var også mulighed for os, som har vundet det her region konkurrence, at komme her. Og det var 3, som kom til at vinde den aften. Okay, og du var en af dem? Ja, til sidst. Ikke det første år, men til sidst. Det har jeg også smelt. Og det gav dig mere lyst til at optræde og spille rundt omkring. Hvornår kom du i dit første bane så, og var det sådan, så du tog dig en uddannelse ved siden af, eller hvad gjorde du? Var det fast besluttet på at være guitarist? Ja, jeg synes, det var aldrig noget beslutning om, hvad skal jeg blive? Fordi at man har sit drøm, men man vil aldrig om det bliver til noget. Så jeg gik på en slags kunstskole, hvor jeg læst om historie og om alt muligt. Og jeg spillede stadig på guitar, og jeg begyndte at spille med en band, da jeg var 17 år. Der har jeg begyndt også rejst lidt mere, ikke kun i Tjekkiet. Men da jeg var 19 år, der fik jeg tilbudt at spille med Country Sisters. Du spillede et andet band inden da? Jo, men det var godt nok lidt mere spændende at spille med pigebanden. Ja, men det andet band, du spillede med, det var bluegrass musik, du tog deroppe. Jo, det er rigtigt, det var bluegrass musik. Og du var både i Tjekkiet og i Tyskland? Jo, ikke så meget i Tyskland, det var mest Tjekkiet faktisk og Polen. Okay. Det spillede jeg rigtig, rigtig meget i Polen, må man sige. Ja. Men så fik du tilbudt at blive en del af Country Sisters, eller hvordan gik det til? Ja, dengang manglede det en, som kunne spille elektrisk guitar. Det kunne jeg ikke. Du spillede kun akustisk men jeg havde rigtig lyst til at prøve. Ja, men, og så du spillede akustisk guitar på det tidspunkt? Ja, eller? Det var kun akustisk guitar, så det er selvfølgelig forskel, for jeg kunne ikke spille noget solo. Og min mor og far, de kunne ikke købe elektrisk guitar til mig, så jeg kunne lære det. Men heldigvis, der var en lærer i min skole, som var også musiker. Og han syntes, det var fantastisk, at jeg fik sådan en tilbud. Så han faktisk har lånet mig sit guitar. Det var meget, meget tæt af ham. Og på en måde kunne jeg lære det. Og da jeg kom til konkurrence. Ja. Så sagde jeg, okay. Det lyder godt. Så fik jeg lov at være med. Og hvad årstal er vi her? Ja, det er en god spørgsmål. Jeg tror, det var cirka 2001. Ja. Og så begyndte du at optræde med Country Sisters, og der spillede man jo hele verden, ikke? Du har været i rigtig mange lande at spille. Jo. Ja. Og det må have været specielt, sådan lige pludselig rejse rundt, og jeg faktisk kunne leve af sin musik. Ja. Det var noget stort i mit liv, men også i mit mors fars liv. Det havde alle steder plakater og billeder, og det snakkede om det her hele tiden. For det er som, man må næsten sige, fra min almindelige lille pige fra skole, kom jeg til at spille op til alle steder. Jeg har rejst meget, som sagt, og det var også rigtig meget i Danmark. Og dengang allerede synes jeg, at Danmark er en dejlig, dejlig land med dejlige mennesker. Jeg kunne altid godt lide den her mentalitet,
som folk i Danmark har. Jeg synes, det er meget positive mennesker. Det smiler. Det går efter sine drømme. Man er aldrig gammel til at lære noget nyt. Man er ikke for gammel til at lære noget nyt, nej. Nej. Tiden her med Country Sisters, der var I mange steder. I var i USA, I var i Canada, I var rundt i Europa og spille. Både store og små koncerter. Havde du nogen få koncerter foretrukket? Var det ligegyldigt, om det var stort eller småt? Jeg var mest glad for, ja, for de store koncerter. Synes jeg, for det, at det var meget mere plads på stage. Fordi jeg kan altid godt lide at danse og hoppe. Og hvis man spiller på en lille stage, så er det ikke rigtig meget plads. Så jeg kunne have det, for at jeg kan ikke lide nede koncert på den samme måde. Så bedre sceneplads, så var du tilfreds. Men ja. Det er vel også en stor del af Country Sisters, de var kendt for dengang, og som du nu har taget med hen i dit nye band Western Girls, det der med, at man udover at spille musik, også giver et show. Ja, det har vi, men det er faktisk ikke sådan, at man skal. Jeg synes, det er noget, som man har i sit hjerte, at man før jeg sådan, at man vil gerne ikke bare stå og spille, men også bare danse og nyde det hele musik og stemning. Så jeg synes, at det er ikke noget, som man fik at lære. Jeg synes, det er noget, som man skal mærke efter selv. Og du havde ikke på noget tidspunkt sådan en trang til at vende tilbage til at have et normalt liv? Altså det med at optræde her i Country Sisters, som du gjorde helt frem til 2010-11 stykker, vil jeg skyde på. Ja. Det var ikke sådan, at du tænkte, okay, jeg skulle måske kaste mig over og arbejde med design eller med et eller andet andet? Nej, ikke rigtigt. Jeg synes, det var rigtig spændende at prøve at lave design. Men hvis man jo laver design, så skal man stille stille. Og det synes jeg, det kan bedre lide at være aktiv. Så design er ikke noget for mig, ikke lige nu. Du vælger at forlade Country Sisters, fordi du bliver gift og flytter til Danmark, helt præcis her til Randers i 2011. Det betyder så, at du formodentlig får en lille tid, hvor du ikke rigtig optræder nogle steder. Hvordan var det lige pludselig at bo i Danmark, kontra det at besøge Danmark med koncerter? Da jeg kom til Danmark, så var jeg meget glad, fordi jeg vil gerne bo sammen med min mand. Og når man er forelsket, så mangler man ikke noget andet, må jeg sige. Men så for efter 4-5 år, kommer man stille og roligt til at savne musik. Men på den anden side, når man får barn, så der er ikke så meget til og energi til at lave noget andet end passe sin familie. Men det var faktisk ikke det, der var spørgsmålet. Spørgsmålet var, hvordan det var lige pludselig at komme til at bo i Danmark. Nu havde du besøgt Danmark igennem mange, mange år, hvor du havde spillet koncerter og mødt danskerne kortvarigt i forbindelse med koncerterne. Hvordan var det så lige pludselig at bo i Danmark? Der er jo stor forskel på Danmark og Tjekkiet. Ja, forskellen er som sagt, at danskerne er meget mere positive. Og det er mennesker, som gerne udvikler sig. Det er noget, som jeg elsker. Så da jeg kom til Danmark, det var faktisk endnu bedre, end jeg har forventet. Fordi jeg synes, alle mennesker, som jeg har mødt på min vej, var ligesom jeg har tænkt. Det var søde, åbne, positive mennesker. Jeg synes, jeg fik rigtig mange dejlige venner og søde kolleger. Men hvad er den store forskel på Tjekkiet og Danmark? Altså, Tjekkiet har selvfølgelig høje bjerge, og du kommer fra en by i Jablonec, Nisau, som ligger lidt oppe i bjergene i Tjekkiet. Men hvad er forskellen sådan rent praktisk i Danmark og Tjekkiet? Er vi meget ens? Nej, som sagt, den største forskel, som jeg kan mærke, er den måde, man tænker.
det er som jeg har det sådan, at dengang der jeg boede i Tjekkiet, jeg elsker jo mit land. Vi har fantastisk natur, og det er også dejlige mennesker, det er ikke det. Men mit problem var, at de fleste, som jeg kendte, og mine venner, det var bare, nu er du 25, nu er det sent for alt. Nu kan du ikke lære noget nyt. Nu er du gamle. Det er det problem, som jeg har haft. Og det i Danmark, det er lige omvendt. Folk de er klar her til dem at lære noget nyt. Det går i skolen, og det er 50 eller 60 år bare i aftenskole. Og det udvikler sig her til dem, og det er meget mere positivt. Og det er det, som er forskel for mig. Derfor. Så i Danmark har vi et indtryk af, at vi lever for evigt, og vi skal bare derud af, mens vi er. Hvorimod i Tjekkiet, der stopper man med at uddanne sig noget tidligere, og man tænker, at nu er det alligevel for sent. Jo, men det er ikke kun uddannelse, jeg mener. Det er også bare et hobby. Det er, hvis man vil gerne, eller jeg vil ikke være. Det er lige meget værd, men det er for sent, når du er 22, så er det for sent at gå til karate. Det er for sent at lære at spille violin. For sent. Men det er vel ikke en generel holdning. Det er vel bare nogen, der har det på den måde. Ja, jeg synes, at dengang var det generelt holdning hos mange, synes jeg. At folk, de kunne ikke tænke sådan. Det er det bare sådan, den her vej. Men nu bor du i Danmark, og du arbejder i det daglige med at ud over at spille musik selvfølgelig, så arbejder du med at tage dig de ældre mennesker på plejehjem her i Randers. Hvordan er det at arbejde med ældre mennesker? Hvad indtryk har det gjort på dig? Jo, jeg må sige, at jeg elsker det. At arbejde med ældre mennesker har lært mig meget mere om livet. Faktisk på en måde, at jeg er meget taknemmelig for de små ting i mit liv. Og jeg synes, jeg fik også meget bedre forståelse i mange andre ting. Ikke kun med mig selv, men også hos de andre. Og det har også lært mig, at der er ting lidt mere stille og roligt. Og nyder det, som man har. Og ja. Så du sætter mere pris på livet, kvad det arbejde du har, hvor du tager dig af de svageste i vores samfund, og er med til at passe og pleje dem. Udover det, ja, så besluttede du for nogle år siden at starte op på musikken igen, og der dannede du et band, der hed Western Girls, men det var ikke nye mennesker, der var i bandet, det var gamle venner, du valgte at tage med. Hvorfor? Ja. Siden vi stoppede at spille dengang med Gante Sisters, på det forskellige tidspunkt, os alle sammen, fordi vi ville gerne have familie, eller bare at prøve noget nyt. Så en dag kunne jeg tænke på, men jo, vi spiller stadig, alle sammen, bare en forskellige bands, men vi spiller stadig. Hvorfor skal vi ikke prøve at leve en lille musikband, hvor vi spiller en gang imellem, fordi jeg har jo to små børn, og Wendy hun har tre. Så det er bare ikke så nemt, at man kan ikke bare rejse hele tiden, men bare at have det hyggeligt, have det sjovt, prøve at sige, hvor meget kan vi nå, tage det stille og roligt. Og det blev så til Western Girls, der jo har optrådt her i Randers ved Randers Country Festival her, og I optræder rundt omkring i hele Danmark for den sags skyld. Men I har faktisk også fået jobs i andre lande, hvor I så også spiller. Og en af de lande, som I er blevet rigtig populære i, er jo Schweiz, hvor I jo har spillet rigtig meget, og hvor I spiller på vel nok den største festival i Europa, når det kommer til skotsk musik. Hvor I er blevet genganger, I kommer igen år efter år, og forhåbentlig så igen i år ved, at I skal spille der tre koncerter på det der Interlaken Country Festival, hedder det ikke noget i den stil? Ja, Interlaken er et fantastisk sted, en af de smukkeste steder i hele verden, tror jeg. Og det er et rigtig stort country festival. Og hvor mange kommer der til det festival, tror du? Er det 80.000 eller 40.000 mennesker, der dukker op på den festival? Ja, jeg tror det var omkring måske 50.000, som kommer rundt. Ja. Til det her smukke område i Schweiz. Det er jo fantastisk. Og nu skal I så optræde der tre gange her i år.
Havde du forventet, at I skulle rundt og optræde rundt omkring hele verden igen? Eller havde du bare håbet på, at det var på jobs i Danmark, da du startede bandet? Ja, vi kunne godt nok håbe, at det vi kommer til en dag. Men vi har ikke forventet, at det ville gå så stærkt, som det gik faktisk. Så det er dejligt. Og nu, når børnene er også lidt mere store, så er det lige pludselig meget mere plads år efter år, at det bygger det lidt større, end det var til starten, hvor vi skulle tage en lidt mere større rolle. Så det ikke er ikke så normalt at tage det så meget større rolle mere. Men det er vel også dejligt, at du ser mere til dine gode veninder, som du kendte fra Conscious Sisters tiden af, som nu er blevet bandmedlemmer i Western Girls. Det med at spille sammen igen, hvor der har været sådan en pause, kunne I mærke det, da I havde jeres første tur? Faktisk, jeg kunne næsten ikke mærke det, at det ville være så mange år pause. Fordi at dengang vi spillede sammen, vi kom til at kende hinanden rigtig godt. Så da vi kom til at spille sammen igen, jeg blev jo godt, når Linda spiller, når jeg kigger på hende, så jeg blev godt, nu er hun klar til at spille solo, så nu skal jeg trække mig. Og okay, nu kommer Wendy gå sådan, at man kan godt mærke efter, vi behøver ikke at snakke sammen, når vi står på scenen, vi kan bare mærke efter. Og nu pigerne, når de kigger på mig, så vil det godt, nu skal vi ikke passe på, fordi hun kommer til at hoppe. Så jeg synes, det er det samarbejde, og det, som handler det om, det er, at vi skal have det godt. Det er ikke så vigtigt for os, at vi spiller et stort koncert eller et koncert. Vi skal bare have det godt. Vi skal have det sjovt. Ja, det har vi. Og det, som det er fantastisk, at vores band, den er based på bandskab. Ja. Og det er dejligt, at I har fået den her succes med Western Girls, hvor I spiller coversange med mange forskellige kunstnere. Er der en bestemt musikgenre, altså udover countrymusikken, som I vælger at have fokus på i jeres band? Jeg kan godt se, det bliver mere og mere til Irish musik, og også lidt Scottish musik faktisk. For det var vores violin spiller, Linda. Hun er virkelig god til at spille på violin, og hun elsker Irish musik. Og det går vi faktisk også. Det er en musik, som ikke mangler på energi. Og det er en god musik til vores show. Så vi spiller stadig noget klassisk country og modern country musik også. Men som sagt, det kommer lidt mere og mere ved os. Irish. De numre, der bliver valgt ud, er det noget, I vælger i fællesskab, eller kommer I at byde ind med forslag hver især? Ja, vi vælger sammen. Vi sender hinanden, fordi jeg piger, de bor i Tjekkio, og jeg bor i Danmark. Så vi kan ikke bare gå og få en kop kaffe sammen og snakke. Hvad skal vi? Det kan vi ikke. Men når man har Messenger og Skype og alt muligt, så er det faktisk nemt, og det er hurtigt. Så vi sender hinanden forskellige musik, som vi kan godt lide. Og der skal være plads til, at alle sammen, det vil sige mig og Wendy, Alina og Linda, vi skal have en musikband, hvor vi har det, som vi elsker. Så alle sammen skal mærke, at vi har noget, vi brænder på. Så det er kun mig, som synes, at jeg skal have rock'n'roll. Det er kun Linda, at det skal være kun Irish musik. Nej, vi skal alle sammen have lov til at have det godt med musik. Og en anden ting, som jeg ved, det er jo, at du også skrevet lidt sange selv, og har skrevet sange selv. Men det har været en helt anden genre. Det har været sådan mere, hvad kan man kalde det, folkesange, mange af dem, du har skrevet. Jeg synes, det kunne godt man sige, at det var noget folk. Folk
folkesanger, folkmusik eller måske noget folkrock, om man siger. Men det er mange, mange år siden. Og det vil du helt stoppe med nu? Der er ikke tid til det? Nej, det er ikke rigtig tid til det, men jeg har faktisk begyndt at oversætte og det her sanger til engelsk. For det ideen er, at vi skal også begynde at bruge vores egen musik. Men det kommer nok først det næste år, tror jeg. Så det kunne være et projekt for fremtiden? Ja, det håber vi. Og ellers så er det bare at komme ud og spille med Western Girls. Er der nogle lande, du godt kunne tænke dig at komme til, som du ikke har været i endnu? Jo, det kunne godt være, at jeg vil gerne sige USA, for det vil være mig til Canada. Men aldrig i USA, så det kunne jeg godt tænke mig. Men ellers er jeg rigtig godt tilfreds med Danmark og Schweiz. Og hvis jeg skulle have et drøm, så jeg vil gerne gå til Norge også. Til Norge? Norge igen, ja. Og hvorfor vil du tilbage til Norge igen? Ja, jeg elsker natur. Og dengang vi var med country sisters i Norge, dengang jeg tænkte, det er også et fantastisk land. Med masse skov og vand. Så det vil jeg gerne se igen med pigerne. Og musikmæssigt, er det den her type musik, du selv spiller, som du selv foretrækker at lytte på, eller har du selv nogle favoritter, du kan lide at lytte på? Det er faktisk, jeg kan godt lide alt musik. Hvis det her har en god melodi og god rytme, så er det næsten lige meget. Men ellers, jeg selv elsker Celtic musik, Irish musik og modern country musik også, så det passer rigtig meget fint. Og det med, at I spiller i forskellige bands, gør I stadigvæk det, der er pigerne i Western Girls? Jo, det går bedst, at det er Linda. Hun har nok 4 band samtidig med Western Linda Girls. Linda er violinspilleren? Ja, Linda er violinspiller. Hun har nok 4 band. Og Wendy, hun har 1 band, men velstiden der har hun også en stor, måske den største farm, gård, hestegård i Europa. Og restaurant og hotel, så hun har... Ja, det er studeri, ikke? Hestestuderi og hotel, yeah, hun har i det samme sted, som er det største i Europa. Så hun har rigtig meget travlt. Hun keder sig ikke? Nej, jeg kan ikke forstå, at hun kan finde til til det hele. Så det er ikke fordi, I keder jer i Western Girls, der er nok at se til. At drømme for fremtiden, hvad har du fremtidsdrømme omkring musikken? Jamen... Vores drøm er at blive vel og have måske lidt mere koncerter med fremtiden, men som sagt, det skal passe sammen med familie, det er vigtigt. Men bare at Western Girls får lov til at fortsætte for evigt. Så du kan sagtens forestille dig at stå på scenen som 70-årig og stadig hoppe rundt og spille med vingerne? Jo. Det kan jeg sagtens, hvis jeg kan hoppe. Det synes jeg vil være dejligt. Og det er da også vildt at have over 20 millioner eller 30 millioner views på nogle af ens videoer, som folk har optaget. Det er ikke engang jeg selv, der har optaget, men nogle gange amatørvideoer, der er blevet optaget, når I har optrådt på en scene sted. I Danmark med kun 5 millioner mennesker lyder det overvældende. Jo, jeg synes, det er helt vildt. Men tænker ikke så meget over det, fordi at det er næsten før, som at det kan ikke være realistisk. Men ja, det må være, at folk, det kunne godt lide vores musik og show. Det må være. Ja, det er skønt i hvert fald, men tusind tak, fordi du valgte at kigge forbi, Lucy. Tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?